det der pisser mig af, det er mennesker. Mennesker, som kommer alt for tæt på og skal røre mig alt for meget. Jeg kan ikke lide, når folk de bryder min intimsfære. Men det virker til, at det er meget forskelligt fra person til person. Så jeg vil gerne finde ud af, hvorfor er det, at jeg har det på den måde, som jeg har det, når folk kommer for tæt på. Men først, lad mig give jer et eksempel. Kender du det, når man er til fest eller en begivenhed ved nogle gode venner? Du har været der lidt tid, så kommer der nogle nye gæster. De nye gæster, det er ikke nogen, du kender. Du har aldrig mødt dem før. Du kan se, at de giver ret mange krammer. Og ja, når de kommer over til dig, så vil de også have en krammer. Der er tre forskellige måder, folk krammer på. Den første, det er den accepterende. Det her, hvor de går hen og får at få en krammer, men man rækker hånden frem, og så accepterer de det. Så er der den benægtende. De kommer hen mod en, man stikker hånden frem. De tager det nærmest som en udfordring. Så tager de hånden, og så trækker de dig lige ind og giver dig en krammer alligevel. Så er der den angribende. De er simpelthen så opsat på at få et kram, at de springer i hovedet på dig for at få et kram, og du kan næsten ikke nå at afværge dem. Et andet eksempel, det er, du er måske ude at handle. Du stiller dig op til kassen, og så sker der det, at personen bag dig, han går helt op i nakken på dig. Når du kan mærke hans ånde, du vender dig måske om, bliver mødt af et tomt blik og endnu et åndedrag, hvor du kan lugte og smage hans seneste måltid. Du beder ham om at give dig noget plads, men han nægter. Forklarer måske et eller andet med, der er jo ikke coronarestriktioner længere. Jeg må godt stille mig så tæt på. Jeg researchede lidt. I en artikel fra DR, der har de skrevet lidt om, det har meget at gøre med, at vi egentlig bare har ændret fra at hilse med at give hånd til et kram. Og det er især unge, som giver kram som et hils. De har også lavet et spørgeskema, hvor de spørger, hvordan man selv hilser. Der er tre svarmuligheder. Den ene er, jeg giver kram til alle. Det er helt naturligt for mig. Den anden, det er, jeg giver kun håndtryk. Og den tredje, jeg giver kram til venner og familie, men andre får et håndtryk. Og hold nu fast, den her afstemning, den har været på hele 28 stemmer, mine damer og herrer. Så den er jo meget pålidelig. Løsningen for mig, hvis det skulle være noget, det er jo nok, at jeg må bare give flere krammer til dem, der gerne vil have det, fordi så vender jeg mig nok mere til det.